Nu skal vi til noget, der gør ondt. For 20% af befolkningen lider dagligt af kroniske smerter, og dermed så kan man faktisk sige, at smerte det er en folkesygdom her i Danmark. Og det er måske værd lige at have skrevet sig bag øret, når vi nu skal til at teste, om det er mænd eller kvinder, der har den største smertetærskel. Ja, vi skal finde ud af lige om et øjeblik, om det passer eller ej, det her med, at kvinder de udholder smerte bedre. Det tror de fleste, men der er ny forskning, der peger på, at det er mændene, der kan holde til mest smerte. Hvorfor er det så kvinder, der føder? Ja. Nå, men det kan vi altid tale om. Det kan vi altid tale om. Vi har inviteret dig herind, Lars Arndt Nielsen, fordi du faktisk ved en hel masse om smerte. Du forsker i det. Allerførst kunne du ikke... og du har taget torturinstrumenterne med, som jeg tror, du kaldte det før. Ja. Allerførst, så fortæl os lige, hvad er smerte egentlig? Ja, altså det vi gør, det er, at vi prøver at sætte tal på smerten. Vi prøver at måle smerten. Og smerten den opstår jo ude i de små nerveender, ude i huden, i musklerne eller i de indre organer. Og så sender det jo nerveimpulser til hjernen, og der bliver det så endelig opfattet som smerte. Og man kan sige, at smertesansen er lidt anderledes end de andre. Man kan ikke vende sig til det. Det er ikke sådan, at man kan vende sig til det, som man kan vende sig til en duft eller en smag. Nej, det bliver faktisk værre, ikke? Ja, det er hvis faktisk man er i smerte hele tiden. hvis man har smerter hele tiden, så bliver det faktisk værre. Ja. Og det er jo noget med, at man taler om forskellige kvaliteter af smerte. Og det er jo der, hvor da jeg lige fik det at vide, så tænkte jeg, det lyder altså mærkeligt. Altså, så skal man vel være sådan en slags torturbødel for sådan at sige, det her det er sådan en rigtig god smerte. Ja, det er jo så det, kan man sige, den type forskning, man laver, når man skal studere smerte. Det er, at man prøver at finde ud af, hvad er det så for nogle ting, der sker i smertesystemet, hvad er det for nogle ting, vi kan måle. Og jeg har sådan en lille ting her, som er sådan en lille... Stikker du hul på os? En, der ikke stikker hul på dig, men sådan en lille prikmaskine. Og, ja, det gjorde faktisk ikke ondt. Man kunne mærke det. Ja, det stak lige lidt. Vi får sådan en lille stik. Og hvad bruger man den til? Ja, det er jo et spørgsmål om, hvordan den her kvalitet var. Ja, den var jo sådan god kvalitet. Ja, god kvalitet. Ja, for det gjorde ikke særlig ondt. Nej, men man kunne godt mærke det. Præcis. Men det man kunne mærke, det var, at man kunne lokalisere det. Man kunne sige, at her var den smerte. Præcis der, ja. Lige præcis. Ja. Og det er jo smart, fordi man kan sige, hvis man havde ondt i fingeren og flyttede foden, det var ikke ret hensigtsmæssigt. Det er jo sådan, at smerten er jo en beskyttelsesfunktion. Det er jo sådan, at vi skal helst væk fra noget, der gør ondt. I hvert fald, når det har med huden at gøre. Så derfor er det meget praktisk, at vi kan lokalisere smerten fra huden. Og det her kunne vi begge to holde ud. Ja. Både mand og kvinde. Du har altså også et andet torturinstrument. Ja. Jamen det, når vi taler om det der med kvaliteten, altså her havde vi den sådan mere stikkende smerte, den præcise, den lokaliserede smerte. Og så kan man også prøve at aktivere de lidt mere dybere liggende strukturer, musklerne og ledene og sådan noget. Så trykker vi lidt for eksempel her på. Og jeg gør det frivilligt. Og så kan man sige, så kommer der en anden type smerte. Ja. Altså, skal vi prøve at se, hvem der kan holde ud til mest? Det bliver vi nødt til. Ja, så skal vi jo måle jeres smertetærskel. Så skal vi jo se, hvor meget skal der til. Og så har jeg det noteret ned i en lille bog. Du noterer det simpelthen? Det gør jeg simpelthen. Skal vi tage Mark først? Jo. Så? Altså, så kan jeg mens fortælle dig, Mark, det du bliver udsat for nu, det er jo ikke den samme sådan lokale smerte, men det er sådan... prøver mig først, så tager jeg den der i hånden. Ja, og så trykker jeg lige så snart det gør for ondt. Ja, og så trykker jeg på dig, og så snart du synes, det gør ondt, så trykker du på knappen. Yes. Okay? Og det, jeg holder øje med, om der kommer tårer. Det trykker i hvert fald, og det er en helt anden smerte, end den vi havde at gøre med før. Og nu begynder det at gøre så ondt, så jeg ved, at jeg får et blåt mærke. Nu synes jeg ikke, det er sjovt mere. Så noterer vi det lille tal. Nej, et lille tal. Ja, jeg tror, det var meget lille. Nå, men nu må vi se, hvad jeg kommer op på her. Jeg kan jo ikke se, hvad den er på. Det kan vi ikke. Skal det være den samme arm, man trykker med? Nej, du må gerne tage den anden arm. Jamen, det tror jeg. Altså, jeg kunne godt med samme arm, men det er ikke. Nej. Altså, det er ikke, fordi du skal. Så trykker vi, så bedre. Og så snart du mærker smerten, så siger du til. Trykker du jo, men jeg trykker da ikke lige snart jeg mærker smerte. Jeg trykker, når jeg ikke kan holde ud mere, ikke? Okay. Ja. Jeg står lige så stille og krydser fingre. Ja. Det vil sige, det er da ikke rart. Nej, det er det altså, ikke. Egentlig. Vent lidt. Lige om lidt, så går den igennem min arm. Og se, hvordan jeg tager det fuldstændig roligt. Ej, nu gør det ondt, som om, at der virkelig er nogen, der niver mig. Vil du gerne have, at jeg trykker nu? Det er jo ham, der skal bruge kræfter. Du siger til, når du ikke kan mere. Det gør du også. Sådan. Nu er det nok. Jeg blev helt urolig for dig, jeg tænkte, nej. Ja. Den går igennem. Hun er gået i chok. Gud ja. Det kan være, det er derfor. Så det, man kan måle, det er simpelthen, det man kan sige, man kan måle den tærskel. Hvor meget skal der til? Skal vi ikke lige afsløre det med det samme? Ja, nu var det sådan, det er lidt svært, men det er jo ikke sådan et videnskabeligt forsøg det her. Men det er sådan, at de ligger faktisk ret tæt på hinanden. Men det er jo derfor, når jeg vil gerne lige vide, hvem der var... Ja, men vi har faktisk Rie på 925 og dig på 1025. Nej, var det ikke omvendt? Så det var... Mit var det nederste tal, ikke også? Ja, på 925. Ja. Ja. Og det var mig. Og det var dig, og 1025. Ja,
Så det var en lille smule højere, men det kan man sige, det er jo sådan, når man ikke laver videnskabelige forsøg. Ja, præcis. Men kvaliteten var anderledes. Altså, det var simpelthen ikke videnskabeligt, fordi at jeg kunne holde mest smerte ud, eller hvad? Altså, jeg forstår simpelthen ikke Normalt tager man jo en hel masse mennesker, og så tager man gennemsnittet, og så kigger man på det. Vice versa. Lad os prøve den næste. Nu skal vi til de her. Ikke også? Og hvis du får den der. Nu skal vi se. Og den sætter jeg på dig, og du sætter den på Nu sætter vi mig. den på øret, og så skal vi måle her, så skal I samtidig med i mærker smerten, så skal vi så vurdere det her. Og der kan man så se her foran. Ja, så kører det op. Og vi må ikke se det. Og I skal sætte den på hver sin øreflip herude. Og vi sætter den der. Skal vi ikke gøre det samtidig? Ja, det skal jeg helst, hvis I kan det. Det er jo det, der er sådan lidt tricky, ikke også? Kan vi Det må det? se ret sjovt ud. Ja, det kan jeg. 1, 2, 3. Nu. Sådan. Og så kører I op på skalaen her. Altså, det gør rimelig ondt, ikke? Ja, det gør Så nu kører I op, når det sådan, I begynder at føle smerten. Ja. Og det der er lidt sjovt ved, at nu ved jeg, sjov er måske det forkerte ord. Men vi skal holde diskussionen kørende nu her, ikke også? Ja, det kan jeg ikke. Fordi Okay. det er det samme vigtigt, tryk, jo. Hvad er det for en kvalitet af smerte, vi føler nu, Mark og jeg? Og det, man kan fortælle, er, at det gør altså mere og mere ondt. Ja, Ja, det jo gør længere det. tid den sidder der. Det var det. Ja. Og det er lige præcis det, der er hele pointen. Det er jo det, at hvis man har en akut smerte, så går den over. Ja. Har man en mere kronisk smerte, så bliver den ved. Ja. Og den bliver Og det er værre. der 20% af danskerne, der har Og det er der daglige 20%, der har. kroniske Men nu kan I tage smerter. smerten af. Ja, tak. Fordi nu synes jeg heller ikke, det var sjovt mere. Og I kan simpelthen tage smerten af. Det kan man jo ikke som kronisk smertepatient. Og det, der kan ses her, det er jo det, at smerten, kan man sige, den stiger over tid. Ikke? Og hvis man har smerten kronisk, som 25 eller 20% af danskerne har, Ej, det var altså rart at komme af med, Ja, det vil jeg også sige. Og nu er der jo gået sådan lidt sjov sjov i den, og det ser ud som om, at vi i hvert fald har bevist, at du kan i hvert fald klare mere smerte end mig. Men jeg bliver nødt til at smutte ud, fordi jeg har en gæst, der kommer på en lidt speciel måde lige om lidt. Det kan vi lige glæde jer til. Ham skal jeg ud og byde velkommen. Og så ved jeg, at du skal tale med Lars om lidt mere om smerte. Ja, smut du bare, gør jeg. Mark. Han skal ud og have sig en lille tudekiks, og det er også okay, ikke? Synes du ikke, jeg vandt den her? jo, det kan man jo sige, men der er så mange faktorer, der spiller ind. Ja. Altså, du siger det her med, at 20% af danskerne, de har de her smerter hver eneste dag. Hvordan hvordan hjælper du dem med det? Jamen det vi forsøger jo at forstå smerten. Vi forsøger jo at forstå, hvad er det, der gør, at folk får kroniske smerter. Hvad er det for nogle ting, der sker i smertesystemet? Og man troede jo i mange år, at smertesystemet det var sådan som en gammel telefoncentral med nogle røde og nogle gule og nogle grønne ledninger. Men man har jo fundet ud af, at det er ikke så simpelt. Der sker en omkodning i smertesystemet. Det kan gå på en måde i en form for allergisk tilstand. Okay. Så tingene bliver værre og værre. Og det er det, der sker, og det er derfor, det er så svært at håndtere de der kroniske smerter. Rigtig god arbejdslyst med at hjælpe de stakkels mennesker. Jeg kan godt mærke, at mit øre det er stadig sådan lidt hævet og rødt efter den her test. Ja, det er jeg i hvert fald glad for. Tak skal du have for besøget.